Goddag, jeg hedder John Skov Larsen, og jeg har handlet med guld og sølv i Aarhus i 35 år. Du skulle sælge dit sølv og guld nu, hvor prisen er i top. Hos Aarhus Guld og Sølv får du en god pris, og vi har åbent mandag til fredag fra 11 til 17. Få yderligere info på sølv.com eller på telefon 72 301 304.